Ayomnam akuutinneqarsimasut taannaamma nutaalia natarсарнissaanni qaan suutigalu inatsartuleriaasi аллангортинниарнеқар тассани инаттусиллуу илерситсигу таани тагалмариа яаликкусусуарфи массаккит аннерсарниарлиит. Hellefisken er tilsyneladende gået kraftigt tilbage i Diskobugten. Samtidig er et stigende antal fiskere afhængige af fisken som indtægtskilde. I aften ser vi nærmere på årsagerne til hellefiskefiskeriets tilbagegang, og vi skal også have fagfolkenes bud på, hvordan man kan rette op på bestanden og redde fiskeriet. Velkommen til Isumma Sofik. Og så kan jeg byde velkommen til aftenens gæster. Kåre Winther Hansen, biolog i WWF, Verdensnaturfonden. Rasmus Nygaard, forsker ved Grønlands Naturinstitut. Og Bjarne Lybert, biolog i KNAPK. Velkommen til jer. Tak. Der er meget forskellige opfattelser af, hvad tilbagegangen i hellefiskefiskeriet i Diskobugten skyldes. Fakta er dog, at ved udgangen af august måned i år havde fiskerne indhandlet halvdelen af de hellefisk, som de havde indhandlet i samme periode sidste år. Her kommer et lille klip med direktøren for Foreningen af de kystnære fiskere i SRAPK, Erik Lange, hvor han giver sit bud på, hvorfor fiskeriet er gået tilbage. Det er naturens og klimaets ændringer, der er grunden til, at hellefisken er gået så kraftigt tilbage. Torsken er kommet til Diskobugten, fordi vejret og havet bliver varmere, og hellefisken flytter nordpå til koldere vand. Det er grunden til, at der er blevet færre hellefisk, og at de er blevet mindre. Og Rasmus Nygaard, så lad mig starte ved dig. Vi hører her, at fiskerne fortæller, at det er klimaforandringer, der gør, at altså et varmere vand, der gør, at fiskene flytter sig. Hvad er din vurdering af den påstand? Ja, altså når vi kigger på vores egne undersøgelser og de temperaturmålinger, vi laver, når vi har vores togter oppe i Diskobugten, kan vi ikke genkende det billede, som fiskerne snakker om. Vi måler stadigvæk temperaturer mellem 2 og 3 grader i bundvandet, som er langt den største del af vandsøjlen. Så vi kan ikke se den ændring, som fiskerne snakker om for det første. For det andet, så er det sådan, at hellefisk de faktisk har en vis temperaturområde, hvor de egentlig trives i. Og der har vi haft forsøg med en specialstuderende, der arbejdede med hellefisk for 2 år siden, nede i vores laboratoriet i vores bådhus. Og han målte, at hellefisk de faktisk havde et temperaturoptimum omkring 2,5 grader, men også at de faktisk kunne klare temperaturer til ned omkring havvands frysepunkt og op til 6 grader i hvert fald. Og først fik problemer, når havtemperaturen kommer over 8 grader. Og det har vi slet ikke observeret. Og hvor lang tid har I målt temperaturen i Diskobugten? Jamen, det har vi faktisk. Vi har i hvert fald ret gode data tilbage til starten af 90'erne, hvor vi startede med vores trawlsurveys. Og man kan sige, hvis vi kigger over en 20-årig periode, jamen så i bundvandet, som er de lidt dybere liggende lag, hvor hellefiskene er, jamen der måler vi og har målt meget stabilt temperatur mellem 2 og 3 grader i en 20-årig periode. Godt, men så lad mig lige få dit bud på, hvad skyldes tilbagegangen i fiskeriet så? Ja, altså en nærliggende forklaring er jo, at fiskeriet simpelthen har været for højt i en lang årrække. Vi har faktisk over en 10-15-årig periode set en gradvis nedgang i flere indeks, både i vores egne undersøgelser. Når vi tager fiskernes logbøger, så viser det også, at de skal sætte flere og flere kroge for at opnå den samme fangst. Vi har set, at gennemsnitsstørrelsen i landingerne bare gradvist er gået ned og ned, fordi og det tolker vi som, at de store fisk bliver fisket op. Så stort set alle de indeks, vi har, de peger på, at bestanden gradvist er blevet mindre. Det gælder begge vores forskningsskibes undersøgelser, det gælder fiskernes logbøger, det gælder også størrelsesammensætning i bestanden. Tak. Bjarne Lybert, er I hos KNAPK enige i,
at det simpelthen er fiskeriet, der er skyld i, at hellefiskebestanden er gået tilbage, eller fiskeriet går tilbage? Jamen, der er mange fiskere, og der er mange meninger, og der er forskellige vurderinger. Så jeg er til en vis grad enig i, at der er kommet et større fiskeritryk. Der er uddelt flere licenser, og der er flere redskaber i havet. På den anden side er jeg også indirekte enig i, hvad Erik siger omkring temperaturændringer. Indirekte, fordi torsken er jo kommet til området og bliver fanget i højere og højere tal. Og torsken konkurrerer jo med hellefisk om fødeemner. De findes i forskellige dybder, men hellefisk migrerer jo også op i forskellige dybder og foragerer på de samme områder. Okay, godt. Inden vi lige tager den videre til Rasmus Nygaard, så vil jeg godt lige have Kåre Winther Hansen på banen her. I holder jo øje med dyrearterne hos Verdensnaturfonden. Er I bekymret for, at hellefisken kan blive udryddet i Diskobugten for eksempel? Nej, det er ikke vores bekymring, at hellefisken bliver udryddet. Det vi er meget, meget bekymret om, det er bæredygtigheden i forvaltningen af det her fiskeri. Vores mantra i Verdensnaturfonden, det er bæredygtighed, og det er også socioøkonomisk bæredygtighed. Det vi ser lige nu, det er en ikke bæredygtig fiskeriforvaltning gennem mange år, der så medfører nogle rigtig store økonomiske konsekvenser for de fiskere, der er i området. Og det er det, vi er meget, meget bekymrede over for, at det her det kan tage årtier at rette op på. Kan du forklare, hvorfor er I ikke bekymret for, at hellefisken bliver opfisket totalt i Diskobugten? Den her Diskobugt er meget speciel. Ynglen, den kommer ikke fra selve Diskobugten. Den kommer fra Davidstrædet, hvor hellefiskene gyder ude på dybt vand, og så kommer ynglen her ind til det kystnære farvand. Og den yngel, der kommer ind i Diskobugten, der viser, at den faktisk ikke kommer ud igen. Så den lever inde i Diskobugten og bliver stor herinde, og det er den bestand, man kan komme til at fiske så langt ned, at den ikke er økonomisk rentabel at fiske på længere. Men hellefisken bliver ikke udryddet, fordi de gyder ude i Davidstrædet. Okay, så dem, det går ud over, det er sådan set fiskerne selv, efter din vurdering? Det her, det er så stort, at det ikke kun er fiskerne selv. Det er Grønlands økonomi, at det er så stort, det kommer til at påvirke hele landet. Bare Disko, men hvis det spreder sig nordpå til Uummannaq og Upernavik, så er det en meget, meget stor del af Grønlands økonomi, der bliver truet nu. Rasmus Nygaard, vi hørte Bjarne Lybert sige lige før, at der er mange holdninger også til, hvorfor de her fisk er forsvundet. Men så lad os lige prøve at tage den med, at torsken udkonkurrerer hellefisken, som var det, jeg hørte dig sige før, Bjarne Lybert. Hvad siger din forskning om det? Altså i vores togter, der har vi også set, at der er kommet flere torsk op i Diskobugten, end der har været tidligere. Men det, man skulle forvente, det måske kunne gå ud over, det var de mindre fisk. Og der ser vi altså de mindre hellefisk, som potentielt kunne blive spist af torsk. Men vi ser stadigvæk fine nye årgange af hellefisk i Diskobugten. Så det tvivler jeg på, at det er den direkte årsag til den nedgang, som fiskerne har observeret. En anden ting, som også har været fremme i debatten, det har været, at der har været meget is, for eksempel i år. Hvad siger, kan det ikke påvirke fiskeriet så meget, som vi ser her? Jamen, det er rigtigt. Det påvirker fiskeriet i meget høj grad. Hvis de ikke kan komme til deres normale fiskefelter, så er de ligesom tvunget ud på nogle andre områder, hvor fiskeriet ikke er så godt. Men det er jo ikke en variation, vi ser fra et år. Vi ser fra det biologiske synspunkt, så ser vi det som en nedgang over en 10-15-årig periode. Og man kan godt sige, at det ser meget skidt ud i 17, og det så meget godt ud i 16. Men det er jo også et spørgsmål, om de var begunstiget af nogle gode isforhold i 16. Men stadigvæk så var det faktisk sådan, at den mængde fangst, de havde per krog, de satte i vandet, den var faktisk stadigvæk mindre, både i 16 og i 17, end den har været tidligere. Så vi ser det som et problem, der altså gradvist forøges. Har udviklet sig. Okay. Ja. Bjarne Lybert,
Fiskeriet har i flere år overskredet den biologiske rådgivning, og Naturinstituttet har advaret om overfiskeri. Hvorfor er det så svært at sige, at det er det, der har påvirket bestanden? Altså, der er jo... kvoten er jo opdelt i licenser for jollefiskere og fartøjer, plus at der inden for kvoteområdet er et område, som er kvotefrit område. Så der er en splittelse af fiskeriflåden i det her. Det, som vi gerne ser, det er at en større ensartethed i forvaltningen af hellefisk. I forhold til mængden af fisk, der bliver trukket op af vandet, ja, der er til en vis grad enig, ja. Så det er tale om et decideret overfiskeri? Der er et større fiskeritryk, ja. Der er uddelt flere og flere licenser i forhold til joller, mens i forhold til fartøjer er antallet af licenser ikke ændret sig så meget. Kåre Winther Hansen, hos Verdensnaturfonden, hvordan ser I overordnet på sagen? Altså, erkender I, at der kan være flere faktorer, der gør, at hellefiskebestanden ændrer sig, end lige præcis fiskeriet? Som Rasmus også kommer ind på, så er der så mange faktorer, der peger i en retning med lige præcis det her fiskeri i Diskobugten, at vi er ikke i tvivl om, at det her det er en ikke bæredygtig forvaltning. Og vi har jo en historik her i Grønland med overfiskeri på nogle bestande, for eksempel krabberne ved Sisimiut. Så vi har prøvet det her før, og der skal altså noget mere politisk mod til, så vi ikke bringer de her fiskere ud i en situation, hvor de ikke kan tjene deres daglige brød. Det vi skal have her, det er noget langsigtet forvaltning. Det kommer til at gå ondt, det her i Diskobugten, det er der ingen tvivl om, men vi skal tænke på fiskernes fremtid. Vi skal tænke på, at det skal være en ressource for vores børn og vores børnebørn. Så jeg er helt sikker på, at den her situation, det er overfiskeri. Rasmus Nygaard, kan du forstå, når man som fisker oppe i Diskobugten går og ser, man kan se klimaforandringerne med sine egne øjne, gletsjeren trækker sig tilbage osv. Kan du forstå, at fiskerne har den opfattelse, at det er klimaforandringer, der gør, at hellefisken flytter sig? Ja, det kan jeg godt forstå, fordi det, som jeg har hørt snakke om med de havtemperaturer, det er jo også noget, som vi ofte ser, men det er bare i de øvre vandlag. Man må huske på, at når gletsjerne de ryger ud af fjorden, så er det overfladevandet, de trækker med ud, og det er der, man kan finde varmere vand. Og det bliver så erstattet af varmt vand, der kommer ind i bunden. Så det er jo køligt vand ude fra selve Davidstrædet og Baffinbugten, som ender inde i selve Diskobugten. Okay. Vi ser ikke nogen. Og hvor sikre er I på det? Ja, der kan jo godt være en årstidsvariation, altså en variation inden for året, så man kunne godt forestille sig, at lige nøjagtigt den dag, hvor vi var der og målte, der var det køligere vand, men selve udskiftningen af vandet sker jo forholdsvis langsomt, så det tvivler jeg meget på. Ja. Et sidste argument, vi lige skal have igennem, det er, at det også har været fremme i debatten, at det kan være, at det er udenskærs fiskeri på hellefisken, der påvirker det indenskærs. Det mener du ikke er tilfældet. Kan du lige forklare, hvorfor? Ja, altså for det første, så går det forholdsvis godt med hellefiskebestandene udenskærs. Men for det andet, så er det ikke et spørgsmål om, at store fisk ude fra Davidstrædet og Baffinbugten svømmer ind op over tærskel ved bankerne og så ned i Diskobugten. Det er små hellefisk, æg og larver, som kommer ind i selve Diskobugten, og så vokser de op derinde. Så derfor så mener vi ikke, at det vil have nogen effekt overhovedet, hvis man lavede yderligere begrænsninger på fiskeriet udenskærs. Okay, godt. Efter en periode med et meget succesfuldt fiskeri efter hellefisk, er antallet af licenser kun gået en vej, og det er opad. Lad os lige se nogle tal på skærmen her.
Okay. Den graf, som vi lige så her, den er hentet fra finanslovsforslaget 2018, og grafen viser antallet af licenser til kystnært fiskeri efter hellefisk, og det er altså steget med 78% over de seneste 4 år. Og Bjarne Lybert, kan du forklare os, hvorfor er så mange gået ind i hellefiskefiskeriet? Der har jo været stigende priser. I verdensmarkedsprisen på hellefisk har været stigende de sidste mange år. Og det er blevet mere attraktivt at være hellefiskefisker. Samtidig er der jo uddelt licenser, ikke til fartøjer, men til joller. Og det har også medført i forhold til fartøjsejerne, at nogle af deres mandskab har fået jollelicenser, og de er begyndt at mangle mandskab. Så noget af det her fald, det er i indhandlinger, det er også i forhold til fartøjsejere, som er kommet i større og større problemer på grund af mandskabsmangel og andre faktorer. Og helt konkret, hvad betyder det så for jeres medlemmer, når at der er uddelt mange licenser, altså nogen har lånt? Ja. Kvoten er uændret, fiskene er de samme, men der er flere og flere om til at fiske den. Så det betyder jo, at jo færre fisk der er, jo mindre indtjening bliver der per fisker. Naalakkersuisoq for fiskeri, Carl Christian Kruse, han sagde på et pressemøde i tirsdags, at det var op til folk selv at finde ud af, om de kan leve af at fiske hellefisk. Skal Naalakkersuisoq bare fortsætte med at dele flere licenser ud efter KNAPK's mening? Efter KNAPK's mening bør der være klare retningslinjer for, hvem der skal have licenser. Det, som Naalakkersuisoq mener, det er, at antallet af fiskere vil reguleres automatisk. Altså fiskere vil forsvinde ud af fiskeriet. Og man kan jo ikke tvinge folk til at få lavet et erhverv, som de allerede har licens til. Men hvad tror du så, der vil ske nu, hvor der ikke til Sydlandet ikke er fisk nok at fiske? Altså, der er mange licenser, men meget lav indhandling. Hvad tror du, der vil ske? Altså, i forhold til hellefisk, i forhold til Diskobugten, så er der jo også kommet torsk, og jeg tror, at mange af fiskerne vil gå over til torskefiskeri. Rasmus Nygaard, for lige at skære det ud i pap. Hvad betyder den her store stigning af antallet af licenser for fiskeritrykket på hellefisken? Jamen alt andet lige, så vil det betyde, at der bliver fisket mere, end der har været tidligere. Så det er klart, at hvis der kommer flere fiskere, så vil der også være en større indsats i fiskeriet. Okay. Ifølge Naturinstituttets vurdering, hvad bør der så gøres for at genoprette hellefiskebestanden i Diskobugten? Ja, altså, der er nogle lavt hængende frugter selvfølgelig, som man kan prøve at arbejde med. Og man kan sige, at en ting, man heldigvis har gjort, det er, at man har indført riste i rejefiskeriet omkring 2010. Og hvis ikke vi havde gjort det, så er det måske set endnu værre ud i dag. Derudover så kan man måske fiske mere fornuftigt med garn, og lade være med at bruge torskegarn til at fiske hellefisk med. Men udover det, så må man nok gå i retning af at have et mindre fiskeri. Altså overholde den biologiske rådgivning, for eksempel? Ja, det synes vi jo altid er en god idé, at man gør det. Prøv lige kort forklare, hvad er problemet med torskegarn? Det nævnte du lige før. Ja, så når man bruger torskegarn i stedet for de almindelige hellefiskegarn, jamen, så betyder det, at man bruger en meget mindre maske. Hvis man bruger en normal hellefiskegarnmaske, jamen, så mange små fisk, de vil smutte igennem garnet og ikke blive fanget. Men vi har set en tendens til, at flere og flere bruger torskegarn for at kunne opretholde en høj fangst. Og det kan vi se, når vi er ude og lave vores målinger. Men man kan også se det i de data, vi modtager fra fabrikkerne. Og det betyder alt andet lige, at fiskeren vil selvfølgelig fiske mere effektivt og kunne opretholde en høj fangst i sit fiskeri ved at bruge finmasket garn. Okay. Men det betyder også, at han fanger små fisk og fjerner dem fra bestanden, før de ligesom får en mulighed for at vokse sig større. Okay. Lige kort. Hvis man begynder at overholde den biologiske rådgivning nu,
kan du sige noget om, hvordan vil bestanden så udvikle sig? Hvor lang tid vil det tage at bringe den tilbage? Nej, det kan jeg ikke sige noget om. Altså, vi er heldigvis i den gode situation, at de små nye årgange kommer udefra, og der er stadigvæk små hellefisk inde i Diskobugten, så vi tror ikke direkte, at man kan knække bestanden på den måde. Okay. Ja. Tak. Men det vil tage en årrække, det er helt sikkert. Ja. Naturinstituttet mener altså kort og godt, at man skal følge den biologiske rådgivning for at genoprette den her bestand. Det er formanden for de kystnære fiskere og fangere dog langt fra enige i. Lad os lige prøve at høre her. Der er intet overfiskeri. Der er fastsat en kvote, og inde i det system er der forskellige begrænsninger. Jeg accepterer aldrig, når der bliver sagt overfiskeri. Vi må i gang med at forberede os på, at torsken er kommet, blandt andet med hensyn til indhandlingsmulighederne, for vi kan ikke komme udenom, at der vil komme flere torsk i løbet af årene. Bjarne Lybert, vi hører her torsken blive nævnt igen. Er det efter din mening realistisk, at torsken kan erstatte hellefisken i fiskeriet? Først vil jeg lige sige, at Israel BK var jo også medunderskriver i en erklæring her i foråret til et seminar, der bliver holdt i Ilulissat omkring hellefisken, hvor der bliver udtrykt bekymring om hellefiskeriet. Torskefiskeriet, verdensmarkedsprisen på torsken er også ligger pænt højt, men der skal en mængde torsk til for at produktion og rentabiliteten skal komme op, så vi skal op i en vis mængde torsk, for at det kan give rigtig god pris. Kåre Winther Hansen, både naalakkersuisut og fiskerne taler om andre arter, der kan erstatte hellefisken. Er torsk en mulighed efter din vurdering? Jeg kigger lidt på økonomien, og torsken, der har du en indhandlingspris på omkring 5 kroner kiloet, hvor du har en indhandlingspris på omkring 20 kroner kiloet for hellefisk. Og det vil sige, at fiskeren, der indhandler, han får meget mindre ud af sit fiskeri med den her meget mindre indhandlingspris. Men selve produktionen på land og videresalg af produkterne fra de her selskaber, der opkøber fiskene, er også meget, meget mindre. Altså, vi er jo den største eksportør af hellefisk i hele verden. Hellefisken er et unikt produkt. Torsken, den fanger man alle mulige steder i verden, og vi er under stort konkurrencepres. Så hellefisken er unik, og der er virkelig, virkelig mange penge i den. Hvis du kigger på torsken i Ilulissat, så er der kun indhandlet for 10 millioner i år. Og 10 millioner, ikke? Vi mangler 70 millioner i indtægt i hellefisk lige nu. Så torsken, der er mange torsk for tiden, ikke? Og hvor man heller ikke overholder den bæredygtige anbefaling, som jeg også, det bliver et problem. Så torsken kan ikke gå ind og erstatte hellefisken rent økonomisk. Rasmus Nygaard, vi har hørt om torsken. Ser du andre alternativer? I ved, hvad for nogle arter der er. Naalakkersuisut taler om alternative arter. Hvad for nogle arter kan du se, som kan være en mulighed for fiskerne? Altså, man har en lille uudnyttet rådgivning på havkat, for eksempel, som gælder hele den grønlandske vestkyst, men den er kun på lige om knap 1000 tons, ikke? Så det batter ikke så meget. Udover det, så har vi faktisk ikke så mange andre virkelig kommercielt interessante arter. I hvert fald ikke i konsumfiskeri. Så det vil sige, at hvis man skal ud og udnytte for eksempel polartorsk eller noget andet, jamen så skal man ud og skabe et marked først. Og det er noget, der arbejdes på, også fra industriens side, men det er en lang og svær proces, det er helt sikkert. Jeg kan ikke se andre arter. Bjarne Lybert, så vil jeg slutte ved dig. Ifølge Naturinstituttet har advaret omkring det her i forbindelse med hellefisken gennem flere år. Hvis ikke man følger kvoterne, så er det fiskeriet ikke bæredygtigt. Hvad er KNAPK's opfordring til Naalakkersuisut nu? Hvad skal de gøre for at redde det her fiskeri i Diskobugten? Der skal være en forvaltningsplan for hellefisk i de kystnære områder. Der skal være individuelle kvoter. I stedet for den der opdeling af jolle- og fartøjsfiskeri, så skal der være individuelle kvoter for alle
så den enkelte fisker kan fiske stille og roligt. Og så skal der ikke være kvotefri zoner i de samme områder. Og der skal ikke være kvotefri zoner. Hvad skal fiskerne gøre nu? Som vi kan se på tallene, så er der givet flere og flere licenser til jollefiskeri. For at få et mere fleksibelt fiskeri, for at kunne udnytte andre arter end hellefisk, så kræver det en fleksibel flåde. Det kræver investeringer i en anden type flåde, i lidt større fartøjer, i stedet for joller. Det kan man gøre med støttemuligheder, for eksempel. Okay. Det var, hvad vi nåede i den her omgang af ISUMA/SOFIC. Mange tak til gæsterne. ISUMA/SOFIC er tilbage om 14 dage. På gensyn og god aften.